Traditionelt set er der to valgmetoder, som er blevet brugt op gennem historien. Den ene hedder forholdstalsvalg, og den anden hedder flertalsvalg i enkeltmandskreds. Flertalsvalg i enkeltmandskreds er den ældste valgmetode, og bliver i dag blandt andet brugt i USA. Flertalsvalg i enkeltmandskreds fungerer sådan, at man deler landet op i forskellige valgkreds. I hver valgkreds stemmer borgerne på de kandidater, som stiller op i netop deres kreds. I dette valgsystem er der én vinder og kun én vinder i hver valgkreds. Det vil sige, at alle dem, som har stemt på en kandidat, der ikke vandt, i realiteten har spildt deres stemme. Den samlede vinder af valget er det parti, som har vundet i flest valgkredse. En udtalt fordel ved flertalsvalg i enkeltmandskredse er, at man sikrer, at politikeren har et lokalt tilhørsforhold til sin kreds, som skal bringe politikeren tættere på borgeren. En ulempe ved flertalsvalg i enkeltmandskredse er, at mange holdninger ikke bliver repræsenteret i parlamentet, da de borgere, som stemte på de tabende kandidater, mister deres stemme. Samtidig er der også større risiko for, at der er meget færre mennesker, som faktisk ikke vil stemme, fordi de på forhånd vurderer, at de lever i en valgkreds, hvor de helt sikkert vil tabe valget. Dette kan føre til, at man i lande med flertalsvalg i enkeltmandskredse oplever lave stemmeprocenter.